Jo. Skal den til opdagelse eller hvad? Ja. Giv den til. Så kan jeg stå her en halv time. Ja. Men du kan se, det begynder at trænge op her. Ja. Hvis ellers jeg må pege. Ja, det er fedt, fordi så kan du lige vise den over. Ja. Og så nu begynder at falde ned. Hvis ikke nu vandet trænger ned igennem. Ja. Men det er ikke sikkert, at I har vand nok i. Er du sådan med? Ej, altså, jeg vil have, at det skal komme henover, sådan, så du kan se, at det stiger op igennem. Altså et stort, større vand? Ja. Altså, det der er meningen, det er, at du skal komme til at se sådan her ud, ikke? Jo, men det skete bare ikke for hurtigt, det der, når jeg kan filme det. Det er rigeligt. Ej, nu kan man se det. Dufter gær. Hvordan går det herude? Pisse godt. Skide godt. Men jeg begynder at lave sådan nogle... Ja, I kan se, der er en opdeling. Ja. Så efterhånden kan man også se, at det begynder at samle sig op På overfladen. Det kan man se efter en time, du har stået der. Krampe. Det er da nemt, hva'? Så skal I bare stå derinde. Men andre kan eventuelt læse på. I må ikke forlade. Det var meget fedt, hvis du havde sat den der telefon på en måde, så du skulle holde den. Ja, det tænkte jeg også på nu. Det er godt, du lige kommer og siger sådan noget. Du må lave noget andet med, siger. Er det fordi, det må være, det skal være uredigeret? Hvad? Det skal være et shot. Nej, det er jo egentlig lige meget af det. Fuldstændig. Hvis vi tager det mere end et shot. Det var bare fordi, jeg tænkte, så kunne vi sætte den i high speed, så kunne Ja. Men vi er nok nødt til at klippe lyden fra, anyway. Ja. Ej, Rasmus, nu Nu går der noget ind fra er der en vægtig foran. Har vi ikke også set det? Det er noget smartere. Nej, det er da ikke kommet op endnu. Du skal da se det. Det er jo noget af den her. Hvorfor kommer vi ikke flere ind? Nej, fordi så kan man smække igen. Pisse godt. Det skulle skide godt. Nu mangler vi bare en debutantersvar. Det var meget sjovt. Det er jo sgu det er noget designet til det, den Ja, her. jeg tror også, det er den seneste form. Nå. Det står godt nok lidt stille. Ja. Skal vi give det det? Nej, det skal nok komme op. Det ved jeg ikke. Det er ikke min telefon. I droppede det der dæklag der. Ja, Smed et andet ud. Det er her. Godt. Hvad er det her? det var vores mislykkedes forsøg på Det før. var jeres mislykkelsesforsøg. Vi tror ikke, det hernede det er tømt så tit. Har I sand? Vi har sand. Skal du bruge sand? Ja, har jeg også olie? De har ikke olie. Jeg skal nok købe noget olie, men jeg fik ikke købt det i dag. Skal vi lade den stå herude? Eller? Rengøringsdækken var sikkert olie. Jeg hører vi. Ja, der har været noget. Vil du prøve at lave det der udvaskning, Asger? Ja. Tror du, du skal bruge Marias kogende iPhone. vand så? Det der i Canada har de sådan noget oliesand, hvor de bruger varmt vand til at udvaske. Jeg har regnet med, at jeg bare blander sand og olie sammen, og Hvad sker der, hvis jeg laver lidt uro? og så hælder jeg bare vand i, og så når det falder til ro, så skulle der meget gerne være olie øverst, og vand i midten. Når du hvad? Hvis jeg bare blander, Olie og sand, ikke? ja, Det er ligesom de har der i bunden der. laver en flot blanding af det, ikke? Det har de i bunden der. Det er det, de har der. Og så hvis jeg bare laver det i funden her, så og fylder godt med vand i, så vil man jo kunne se, at olien ligger ovenpå vandet. Det er det, de har gjort. Det gør den ikke. Det gør den ikke. Nej, fordi der går noget tid fra olien, der går noget tid fra olien, Nå, ja, den diffunderer igennem sandet. Det er jo ikke, jeg vil bare gøre sådan, så det hele bliver løbet op. Det kunne du gøre. Fordi det gør jo ikke så meget, at det ikke er den rigtige metode, men man kan, så får man stadig et godt billede af, at man kan få olien presset op og Ja, sammen. men hvis du nu skal lave et naturvidenskabeligt forsøg, ikke? Ja. Aske. Så skal man gøre det på den. Nej. Hvis du skal lave hvad er det, der er hele problemet ved, at de bruger vand
Hvad er det for en form for vand, de bruger for at udstille olie? De bruger bare almindelig. Nej, de bruger varmt vand. Ja, armvand. Det er det, der er problemet. Ja. Fra en energimæssig betragtning er det et problem. Ja. Så jeg kan varme det op i. Du kunne bruge noget varmt vand, og så kunne du have 2 ens. Du kan bruge noget varmt vand i den ene, og noget koldt vand. Ja. Det giver jo samme resultat. Det tror jeg ikke. Tror jeg. Om ikke andet, så vil du kunne sige, at det forsøg i hvert fald ikke kan påvise, hvorfor at de lige præcis bruger varmt vand. Men jeg tror, der vil være en forskel i at bruge varmt vand. Og jeg vil nok bruge kogende vand, så det tager lang tid at få varmt vand ud af hanen her. Men så kogende vand, men som er kølet ned og blevet bare varmt, meget varmt vand. Ikke? Og så koldt vand i den ene. Jeg tror, der vil være en forskel. Jeg tror, der vil være forskel på, hvordan olien samler sig oppe i toppen. Jeg tror, at olien i varmt vand, den samler sig måske sådan en klump. Hvorimod i koldt vand, der vil det være perler. Det kan være en forskel. Men jeg kan godt gøre det med, at jeg bare hælder det oveni, så det bliver blandet godt rundt. Jeg gør ikke så meget. Nej. Fordi det andet kommer til at tage 100 år. Ja. Kan man ikke rigtig. Det er lige at koge spaghetti. Hvis man bruger sådan noget olie eller sådan noget, ligesom jeg gør, så samles det jo. Yes. Det er noget olie. Ja, det kan godt være, at de er trætte af os dernede, men det vil sige, at vi skal nok skaffe noget selv i morgen. Men hvad er det så ikke til kantinen? Virkelig gerne. Altså, geologiske forudsætninger, det er i hvert fald ingen simpelt at forstå. Okay. Hvordan bliver olie dannet? Olie bliver dannet ved, at organiske materialer indeholder kulstof med flere led. Det er ledbrudt under isfri forhold. Det betinges over, at det er til stede. Det tager ca. 50 millioner år, ikke? Okay? I hvert fald det olie, det udvikler nu, regner med ca. 50 millioner år fra, at det var organisk Så skal der selvfølgelig ske, så skal der være nogle særlige betingelser i undergrunden for, at det der olie. Dels så skal der være nogle betingelser for, at det nedbrydes i nogle iltfrie omstændigheder. Derefter så skal der være nogle betingelser for, at det ligesom kan ophobes og samle sig i de her fælder. Så man kan sige, at kildebjergarten, det er jo faktisk den oprindelige organiske kulstof, som er blevet nedbrudt og omdannet faktisk til et bjergart under meget højt tryk. Dernede så skal der være nogle omstændigheder, der så gør, at det bliver fanget i de her fælder. Og det skal være nogle forsøgninger, og så skal det selvfølgelig også være, i Danmarks tilfælde, er der en kalksten, som dæklag, som sørger for, at ligesom det her olie ikke bare spiser op til i vandet. Så det er faktisk det, stort set. Så der skal være noget, det noget et kildebjergart og en reservoirbjergart, altså en bjergart, der kan sørge for at holde det. Ja, det er reservoirbjergart. Og så er der, de snakker ikke så meget, de snakker lidt om forsejling her, med hvordan det skal forsejles, så det ikke slipper ud. Så er der også nogle tegner, man skal finde det på det rigtige tidspunkt. Det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. Ja. Så er det. Ja. Ja, så bliver det sådan noget hårdt noget. Så det er det, vi forklarer her, ikke? Man kan sige, hvis laget lå sådan her, så vil man ikke lide det. Det er jo ikke lige dårligt, ja. Det er lige lidt op på. Det er det her med at holde på. Det er svineri, det her. Hvor bruger du en kop til det, hører jeg? Nå, det kunne vi helst godt gøre. Jeg skal lige have noget, man kan mix that shit ud. Skal holde dig væk på min? Nej. Nej, lav batteriniveau. Jo, det er da opdelt meget mere. Det
fordi der kommer en fælde. Nå, der kommer en fælde, er det? Vi prøver at lave noget motion. Vi prøver at prikke til den, så det sker. Nej. På den måde gjorde det ikke noget. Nej, det kommer olie op der. Ja, nu kommer der olie op, ikke? Ja, Jamen, så har jeg jo sådan set vist det. jamen, det var fordi, jeg lige trykkede på bæret. Ja. Nej, jordskæld. Altså motion in the ocean. Så har vi jo klaret det. Det skal I lige koordinere. Altså, I får det nok ikke til at ske mere. Hvad? Der er altså ikke andet end sådan nogle figurer herinde. Nej, der er ikke andre end sådan nogle, men I bliver nødt til at koordinere i gruppen. Altså, fordi Det sker der jo også, så pladerne de rykker sig, ikke også? Så sker det der plads. Nu har vi vist det. Nu har I vist det. Det bliver du nødt til lige at